13 runder er spillet i 2012-sæsonen. 12 kampe har alle hold været igennem. Vi er altså med andre ord 75% igennem 2012-sæsonen. En fantastisk spændende runde med mange mindeværdige kampe. Desværre også en runde, der nok står lidt i lyset af tragedien i Kansas City i lørdags, hvor linebacker Javon Belcher tog livet af sin kæreste og siden sig selv. Og ja, kastede lidt en mørk skygge over den her weekend. Det står bare som en tragisk hændelse, som forhåbentlig aldrig bliver gentaget igen, men som der umiddelbart ikke er nogen forklaring på, fordi alle rapporter går på, at Belcher, han skulle være en fantastisk person, og han har en agent, som er kendt i hele NFL for at være en agent, der kun tager så gode personer, at man nærmest ikke engang behøver at lave sit baggrundstjek på spilleren, hvis han er repræsenteret af ham. Ja. Så det er dybt, dybt mærkelig situation, og der er ikke rigtig nogen, der kan forklare, hvorfor den her tragiske hændelse er sket. Nej. Og ja, velkommen til Jonathan. Jo, tak. Ja, vi er jo igen i den uge kun på os to. Henrik er igen forhindret, men vi kører ufortrøden på, og ja, vi vil ikke bruge mere tid på at snakke om Chiefs og Javon Belcher. Det står bare som det er, og det er en ufattelig tragisk hændelse. Vi vil i stedet bruge lidt tid på at snakke om Charlie Batch, en af ligaens ældste quarterbacks, der førte Steelers til sejr over Ravens. Vi vil snakke på en af de yngste quarterbacks i ligaen, Russell Wilson, fra Seahawks, der jo også førte sit hold til en flot sejr her i weekenden i Chicago. Så vender vi ugens tv-kampe, inden vi kommer med vores bud på de to skarpe. Så ja, lad os kaste os over det. Vil du lægge ud, Jonsson? Det du husker ugen for. Ja, jeg kommer til at huske denne her uge. Eller jeg kommer faktisk til at huske denne her sæson. Blandt andet på grund af den seneste kamp her for Russell Wilson. Inden vi gik på her, der sad mig og Peter og snakkede lidt om Rookie of the Year. Og der er ikke nogen tvivl om, at det kommer til at stå imellem Griffin eller Locke. Hvor jeg personligt synes, at Peter er helt ude i hampen ved at sige, at det skal være Lok. Men det er en anden snak, fordi det vi kunne blive enige om, det var, at midt i alt den her snak, der er Russell Wilson blevet dømt lidt. Måske ville det være lidt forkert at begynde at snakke om ham som Rookie of the Year, fordi der har nok været andre bud. Doug Martin er jo også et bud, uden at jeg vil tale for hans sag. Det har vi gjort i mange andre tilfælde, kan man sige. Mig især. Men Russell Wilson, han flyver lidt under radaren, når man snakker om Seahawks, og hvad der har været årsagen til deres store sæson. Så har vi jo selv været blandt nogle af dem, der har snakket utallige gange om deres forsvar. Men lad os sige det, som det er. Russell Wilson, han er nok Seahawks vigtigste spiller i øjeblikket. De sidste fire kampe har Seahawks vundet tre af kampene. Alle fire kampe har været på fremragende præstationer af Russell Wilson. Ja, hvis man har ham i fantasy, som vi har snakket om nogle gange, så har man nok været glad for ham i den periode. Jeg var i hvert fald ked af, at jeg ikke startede ham over som Brady i den forgangne runde her. Nu er Russell Wilson op på fire kampe i træk, hvor han har kastet minimum to touchdowns og ingen interceptions. 6 gange på hele sæsonen. NFL's rookie rekord. Wilson har været fremragende i den her sæson til at eliminere sin fejl. 5 fumbles, 8 interceptions, 13 sønder også i alt. Altså, i sammenligning med Lucky blandt andet, så er det jo fremragende. Han har ikke lavet så mange fejl igen, og han har lavet mere end nok positive spil efterhånden, som sæsonen er skrevet frem. Vi snakkede jo om tidligt i sæsonen, at det bare var et spørgsmål om, at Seahawks skulle slippe ham lidt fri. Det har de endelig gjort, og nu kan vi se, at han godt selv kan finde ud af fjernfejlene, uden at de behøver brændes hans spil, og han bliver ved med at lave en masse gode spil. Det skal også siges, at han har været i alle de seneste fire kampe, har han været over et snit på 7,2 yards per kast i en af kampene mod Jets, som angiveligt skulle have fremragende forsvar, var han helt over på 9,9. Det, statistisk set er det fremragende, hvis man ser Seahawks kampe, så bliver man kun endnu mere
beundret over den måde, han er gået ind på. For ja, argumentet om, at han havde lært at spille bag en høj offensiv linje ved at spille hos Wisconsin, den ser umiddelbart ud til at holde, fordi det ligner ikke at være en stor begrænsning for ham. En af de bedre quarterbacks i ligaen i år, og klart en fremtidens mand, vil jeg på det. I øvrigt for lige at komme ind på det sidste den forgangne ugeskamp her også, så var der en svær situation, hvor han skulle komme tilbage i fjerde quarter mod Bears. Det lykkedes, og så skulle han vinde overtime bagefter. Det lykkedes også med et touchdown-kast, så Bears de ikke fik chancen på at udligne heller. Det er stærk præstation mod endnu et af ligaens rigtig, rigtig gode forsvar. Det er blandt andet en af de ting, der kendetegner en rookie-sæson her. Det er, at han har trådt i karakter i meget, meget vigtige tidspunkter og har lavet tre fourth quarter comebacks. Hvis man så sammenligner det med, at han i alle tre fourth quarter comebacks har kastet de to touchdowns og ingen interceptions, så sætter han eller tangerer en NFL-rekord. Og her snakker ikke bare for rookies. Så fremragende sæson. Ja, og så hvis man samtidig også forholder sig til kampen her i weekenden, han sætter angrebet afsted på et 97 yard touchdown drive med 3 minutter og 40 sekunder igen af den regulære tid. Og det er jo et drive, der endda burde have sikret dem sejren, hvis ikke det er jo fordi, at der lige opstod nogle problemer med opdækningen, der tillod Brandon Marshall at gå fri for 56 yards. Og så i overtiden, efter lige at have fået den der kniv stået, drejet lidt rundt, altså så leverer han altså lige et 80-yard touchdown drive mod Chicago Bears. I overtime. Forsvar. I overtime. I Chicago. Den tredje sejr på stribe på Soldier Field. 3 sæsoner i træk, at Seahawks nu har vundet på Soldier Field. Det er kun Brett Favre og Green Bay Packers, der tidligere har præsteret det. Så det siger jo, det er en fantastisk præstation, og samtidig hvis man ser på, hvilke quarterbacks det er, han har slået i løbet af sæsonen. Jeg har været omkring det tidligere også på hjemmebane. Tony Romo, Aaron Rodgers og Tom Brady. Og i to af de kampe leverer han altså et touchdown i kampens afslutning. Og så ja, slår Bears og Jay Cutler nu her. Nu ved jeg godt, du ikke er helt så høj på Jay Cutler, men altså, det er jo stadig fantastisk gjort. En fantastisk sæson, han har gang i, og den bliver negligeret meget rundt omkring, i betragtning af, hvor nok lidt overhyped både RG3 og Andrew Luck egentlig er. Altså, de spiller fremragende, ingen tvivl om det, og de er de to bedste rookie quarterbacks og de to bedste rookies, men Wilson er altså ikke så langt efter, som der er mange, der nok umiddelbart tænker, fordi at, nå ja, han spiller for Seahawks, det er jo bare, det er den klub, der ikke er nogen, der snakker om alligevel næsten. Og med et problem måske under opsejling i San Francisco. Nu er de halvanden sejr efter 49ers i toppen af divisionen. De skal møde 49ers i Seattle i uge 16. De har 3 hjemmekampe tilbage i de sidste 4 runder. Udkampen er godt nok på østkysten, hvor Seattle historisk har store problemer. Og senest tabt til Miami Dolphins. Men det er mod Buffalo Bills, som ikke er specielt velspillende i øjeblikket. Så det er ikke umuligt, at de kan gå ud og presse på og så levere den divisionstitel, som vi har spået dem til at vinde forud for sæsonen. Så jeg vil sige, jeg er også godt tilfreds med den kommentar, jeg kom med der i starten af sæsonen, om at jeg egentlig bare anså det for et spørgsmål om, at de var nødt til at slippe ham fri, og at det vi kunne åbne op for angrebet. Det synes jeg, det er en af mine bedre forudsigelser. Det er i hvert fald bedre end mine forudsigelser omkring, hvordan 49ers klarer sig en sæson. Det vil jeg sige, at i øvrigt så viser statistikkerne også meget, meget tydeligt, hvor stor en andel han har for deres succes i den her sæson for Seahawks. Fordi stort set hele sæsonen igennem, der har det vist sig, at det er hver gang Russell Wilson har spillet godt, så er de vundet, og når han har haft de par dårlige kampe, han har haft, så er det, de har tabt. Meget, meget klar statistik er, at i Seahawks sejre i den her sæson, der han kastede 14 touchdowns, 2 interceptions, quarterback rating på 112,6.
I nederlagene ligger den på 5 touchdowns, 6 interceptions og 74,3. Så på bundniveauet har måske været, kan man måske kritisere ham en lille smule for, men det synes jeg jo så blandt andet også var fra starten af sæsonen, hvor han ganske enkelt ikke blev slukket fri, som man vidste han havde potentialet til. Og han har særlig ikke kastet en interception på hjemmebane. Eller det er der måske nogen, der vil sige, at han har, men det var så et touchdown alligevel. Men altså, det er en fantastisk statistik, og det at have sådan en hjemmebane i forvejen, og så levere det spil på hjemmebanen, altså det er rigtig, rigtig fornemt, og det gør ham til en spiller, der helt bestemt er værd at følge i tiden fremover. Men ja, altså du vil huske ugen, sæsonen lidt for Russell Wilson. Jeg kunne for guderne vide, hvilken gang hive Andrew Luck frem og lovprise ham for et fantastisk comeback i fjerde quarter efter 3,5 horribelt quarter. Det vil jeg ikke gøre. Nu har jeg nævnt det. Det bliver det. Jeg går i stedet til Pittsburgh, eller egentlig til Baltimore. Det var der kampen blev spillet. Med sæsonen on the line, i allerhøjeste grad, må man sige, et nederlag ville sikre divisionstitlen til Baltimore Ravens, rejste Charlie Batch sig fra de døde og leverede en fornem præstation for Steelers. Ugen efter alle havde dømt Steelers fuldstændig ned og begravet efter 8 turnovers og et nederlag til Cleveland Browns. Hvordan skulle de så nogensinde tage til Baltimore, hvor intet hold havde vundet siden netop Steelers i, jeg mener, 2010, og vinde med Charlie Batch under center. Altså, det lå jo i korten, at den vinder Ravens. Jeg spåede det også i sidste uge, men jeg sad dog også og brugte noget tid der på at argumentere lidt for, at det måske kunne ende med Steelers. Jeg tog så ikke Steelers, det gjorde du. Men altså fantastisk kamp af Charlie Batch. Jo, der var nogle turnovers. Han har en interception, og de har en fumble fra Emmanuel Sanders. Antonio Brown kaster en interception, men de leverer stadig de spil, der skal til. Det var ikke Ravens bedste kamp i den her sæson, så langt fra, men altså det, der er bare noget rigtig, rigtig feel good over den kamp her, altså at se Charlie Batch på sidelinjen efter kampen, står omfavner Ben Roethlisberger og græder, altså velviden af det her, det kunne meget vel være hans sidste kamp i karrieren. Altså han er fra samme draftklasse som Peyton Manning, 1998 årgangen. 37 år, fylder 38 inden længe. Tredje quarterback for Pittsburgh Steelers. Der er ingen garanti for, at han nogensinde kommer i aktion igen. Så at hans måske sidste kamp kan blive en sejr over Baltimore Ravens. En sejr, der holder liv i Steelers drømme om at komme i slutspillet. Måske endda at vinde divisionen over Ravens, der har nogle svære kampe tilbage. Altså, det er bare noget nær den ultimative feel-good-historie. Og ja, ud fra alt, hvad jeg har læst og hørt om Charlie Batch i tidens løb, altså så, ja, it couldn't happen to a nicer guy. Men det er det. Det er flot at se, at han kan få lov at slutte af på den måde. Der er et god fyr for Steelers, jeg har haft i mange, mange år, fordi at han for så vidt altid, ikke bare i den her kamp, nu, måske ikke så meget i sidste uge med Browns, men generelt set igennem karrieren, så har han haft nogle okay inputs, når de endelig har haft brug for ham. I hvert fald i den forstand, at han ikke har tabt kampene for ham. Og så har han altid bare været en pålidelig og god fyr, som gerne har hjulpet sine holdkammerater også, og aldrig nogensinde har flaget over at være nummer 3 på depth chart. De er værdifulde at have for alle hold, men de er bare ikke folk, man husker. Så det er fint, hvis hans karriere den får lov at slutte på den måde. Ja, altså han har været hos Steelers siden 2002. I den periode har han spillet... Vundet 2 Super Bowls også. Ja, han har ikke spillet lige dem, men han har stadig vundet dem. Altså han har startet 9 kampe i de 10 sæsoner. 11 sæsoner er det jo faktisk nu her. Og ja,
han leverer det, der skal til. Altså, da Roethlisberger så ud med karantæne, startede han en kamp og gjorde det godt. Han har bare været pålidelig år efter år, og det er, ja, som du siger, det er bare så værdifuldt. Og altså, efter sidste uge, det bemærkede jeg meget på Twitter fra mange amerikanske eksperter, der snakkede om, at jamen, det her, det understreger, hvorfor det er, at du hvert år mere eller mindre skal gå ud og vælge en quarterback i mellemrunderne, så man kan udvikle en spiller. Altså, jo, det er ikke nogen dårlig strategi at vælge de her mellemrunde quarterbacks, som man kan udvikle lidt på, men argumentet med, at det ikke dur at have de her gamle spillere, altså, det er sgu lidt overdrevet, fordi, altså, for hver Colin Kaepernick, der man kan finde, og han var ikke engang et mellemrundevalg, han var et andet rundevalg, altså, der rammer man altså også en Curtis Painter for Coles, der jo ikke gjorde det ret godt, da han endelig fik chancen. Ryan Lindley i år har jo heller ikke imponeret for Arizona Cardinals, altså, det er så selvfølgelig som rookie, men altså, der er ingen garanti for, at man rammer plet på de her mellemrundevalg. Og så jo, en Jason Campbell gjorde det ikke specielt godt for Bears, da han fik chancen. Charlie Batch gjorde det ikke ret godt, da han blev kastet i aktion i sidste uge. Men det er bare, det er det der, at man får, kan have så mange år i systemet, kender playbooken, kan komme med input, kender quarterbacken, altså det er bare en undervurderet aspekt af det. Og altså, jeg kan ikke kritisere Steelers for ikke at have taget den her quarterback i mellemrundene, fordi de har en solid game manager, en solid backup i Charlie Batch, der kan gå ind og føre holdet, undlade at tabe kampene som udgangspunkt, hvis han kommer i aktion. Han var med til at tabe mod Browns, jo, men altså, de laver 8 turnovers, han laver altså kun de 3 af dem, og de taber stadig kun med 6 point. Det var stadig en kamp, de havde chancen for at vinde. Spiller forsvaret også en del af, men altså, Steelers kan også blive farlige nu her i den sidste del af sæsonen, hvis Roethlisberger kommer tilbage. Det er der noget, der tyder på, det er ikke, det går ikke endegyldigt fast endnu, men Roethlisberger tilbage, Troy Polamalu er tilbage, James Harrison havde et sack i weekenden. Det er altså 3 nøglespillere, de lige pludselig kan få tilbage til 4 afgørende kampe her i slutningen af sæsonen, der i hvert fald kan være med til at sende dem måske endda brandvarmt ind i slutspillet og være en farlig modstander for et hold i Wildcard Weekend. Det altså, Steelers skal ikke udelukkes. Nok om ugen, der gik. Lad os begynde at kigge lidt fremad. Vi har igen i den her uge 5 kampe, og der er i hvert fald, måske torsdagskampen er ikke lige den mest spændende, men der venter nogle fremragende kampe efterfølgende, kulminerende Monday Night i Boston, men den kommer vi til senere. Hvis vi lige skal samle op fra sidste uge, så er spændingen i den grad tilbage i toppen. Jeg gik 2-3. Det var ikke så godt. Jeg ramte på Falcons og Cowboys, missede på Bears, Ravens og Giants. Jonathan, du havde de samme, bortset fra at du havde taget Steelers over Ravens, den holdt jo. Og Henrik havde Ravens over Steelers, men til gengæld Redskins over Giants, og gik dermed også 3-2. Det betyder, at du og jeg, Jonathan, er alene på toppen med 44 rigtige og 24 forkerte, og Henrik er 5 kampe bag os. Kan altså teoretisk set komme op på siden af os, hvis vi er fuldstændig enige om at være uenige med ham. Det, altså, vil vi se. Det kan man jo ofte godt være, men det er jo så også derfor, vi er 5 point, 5 sejre foran. Ja, men nu har jeg fået hans bud på kampen, og jeg er ikke uenig med ham i 5 af dem. Og det starter allerede torsdag. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Den første kamp, den er nok også rimelig svær at være uenig om. Lige præcis det. Vi starter nemlig torsdag, og det er Oakland Raiders 5 nederlag på stribe for Raiders, der tager imod brandvarme Denver Broncos. Henrik har taget Broncos, det gør jeg også. Så er den allerede ud af verden, det går jo også stærkt ud fra, at du har. Tror, at vi alle sammen skulle være enige om at tage Raiders. Det må da være det mest oplagt pick i den her uge. Ja, så du tager bare Raiders.
Nej, altså Raiders, ja, 5 nederlag på stribe, de spiller bare ikke ret godt i øjeblikket. Durham McFadden er måske på vej tilbage, det kan hjælpe dem en smule, men de er for, de er for ustabile på forsvar og angreb, og det eneste argument, jeg næsten kan finde, der taler for dem her, altså det er dels, at det er divisionsopgør, og det altid kan føre mærkelige ting med sig. Dels, at det her, det er en torsdagskamp i Oakland. Kort forberedelse for Broncos, men det er godt nok svært at finde mange yderligere argumenter. Altså, det er... Ej, lad os nu rose dem for, at de får blot... Altså, den seneste kamp, der var det blot anden gang i hele sæsonen, at de ikke tillod mere end 20 point. Ja, og de... Så til synligheden går det fremad, efter at de gennemsnitligt har ligget på... Ja, det har jeg ikke engang regnet ud, men det er i hvert fald gennemsnitligt over 40 point, de har tilladt på kamp i løbet af de sidste 4 kampe. For sæsonen tillader de 31,3 point. Det er dårligst i ligaen. Det er et helt miserabelt forsvar. Og desværre, for dem kan man så sige, at deres angreb er ikke, fordi det er sønderligt meget bedre. De har haft nogle kampe i den her sæson, hvor angrebet det plussede lidt op, og det er jo så også derfor, de har vundet et par kampe. Men på det seneste er deres angreb heller ikke set positivt, eller set specielt godt ud. Og der, 20 point i de seneste 4 kampe. Og der McFadden har... ser ikke ud til at blive klar til den kommende kamp, så vil jeg ved. Nej, altså det er i hvert fald, han er i hvert fald i bedste fald tvivlsom. Og så det man jo, altså man kan jo sige, jo, det er divisionsopgør, men det er jo også et divisionsopgør, der måske sådan er lidt alternativt her, fordi det er to quarterbacks, to tidligere topvalg i draften endda, der er kommet til fra nye klubber. Altså det er ikke to quarterbacks, der ligesom er vokset op med det her rivalry, altså Manning, der er kommet til fra Colts til Broncos, Carson Palmer, der er kommet til Raiders fra Bengals, altså det er jo ikke, på den måde betyder det måske ikke helt så meget for dem, som det vi har gjort, hvis det var to quarterbacks, der havde været i deres klubber i flere år. Jeg vil sige, det er lang tid siden Raiders, de har haft en quarterback, der har været i klubben i flere år, men altså det er måske lidt, det kan jeg godt sådan som lidt romantik og være lidt ked af, at man ikke kan få sådan et matchup mellem to hold, der virkelig bare, ja, hader hinanden og har haft det her had i lang tid, og et par quarterbacks, der også bare vil vinde, fordi at det her, det er den modstander. Altså lidt det, man jo har med Packers, Bears og Steelers, Ravens også, men altså, nej. Raiders offensiv er gået noget i stå i de seneste uger. 20, 17, 10 og 17 point i de seneste 4 kampe. Manning, jo, 17 point mod Chiefs, men han har ofte problemer mod Romeo Crennel. Det er så også det eneste opgør siden uge 6, hvor Broncos ikke har scoret mindst 30 point. Von Miller er i stor form. Og Champ Bailey spiller stadig på et højt niveau. Det er sgu svært at se, hvordan Raiders skal vinde den her. Så jeg tager Broncos, og det går jeg stærkt ud fra, at du også gør. Hvis nu du skal presse mig sådan, så kan jeg da godt lige gå med til det. Okay. Altså, du må gerne tage Raiders. Jeg tror bare, jeg holder mig til Broncos. Jo. Nå. Til en lidt mere spændende kamp måske, jeg vil jeg lige tilføje, det man, at Broncos, de har jo så en vigtig kamp efterfølgende, de skal til Baltimore i næste runde, men, og det kunne man måske godt mene, at det kunne måske sådan betyde lidt mere, at om der er trods alt en ret afgørende kamp der mod en anden divisions, formodet divisionsvinder, en kamp der kan have playoff-implikationer og få til slutspilsidning osv., men der taler det så bare imod, at det her, det er en torsdag, fordi de har altså lige 3 dages ekstra forberedelse. Så der røg det argument lidt. Det gør det bare endnu sværere for Raiders jo. Ja, og de har allerede vundet deres division. Den er.
så de kan netop tillade sig nu at fokusere på slutspilsidningen. Det kan de nemlig. Ja. Så det kan jo godt være et lille argument for Raiders, men nej. De skal stadig vinde for at holde fast i seedningerne, jo. Ja. Og netop Ravens, de skal jo så til brandvarme Washington Redskins søndag på TV2 Sport. De er for tvivl. Redskins, 3 sejre i træk, alle inden for divisionen. Først Eagles, så Cowboys på Thanksgiving, og nu altså mandag en sejr over New York Giants. NFC East er blevet sprængt fuldstændig åben lige pludselig. Der er en sejr fra Giants på 7-5 på førstepladsen til Cowboys og Redskins, der begge ligger på en 6-6 record med 4 runder tilbage. Det begynder lige pludselig at lugte, at vi kan få lidt spænding i mere end en division her i slutfasen. Så det synes jeg er positivt. Altså jeg vil ikke, uden overhovedet, jeg har... Det ved du i hvert fald også. Jeg kan ikke huske, om jeg har snakket om det her, men altså, jeg er ikke sådan den store NFC East fanatiker. NFC East er en meget hyped division, føler jeg udadtil. Og jeg har ikke de store, hverken præferencer eller anti-præferencer inden for divisionen. Derfor kan jeg sådan være lidt ligeglad med, hvordan det går i divisionen. Jeg synes bare, det er dejligt, at man får en åben slagudveksling om divisionstitlen i nogle af divisionerne, så man ender med at få en kamp i uge 17. Det er Sunday Night Football, hvor det ikke bare bliver backup mod backup. Det er lidt en fæsen måde at slutte en sæson af på, desværre. Og det kan vi godt blive enige om. NFC East begynder efterhånden også rigtig, rigtig spændende. Ja. Og selvom jeg aldrig nogensinde har været den helt store fan af Washington Redskins, så synes jeg, det er meget, meget spændende at, ja, ikke at følge med i dem, men at se dem spille fodbold lige nu. Jeg synes, det er underholdende at se Party Free. Men kan du prøve at komme med lidt ord om det her matchup her, Redskins mod Ravens? Altså hvis jeg tager det sådan lidt ud fra Washingtons synspunkt, sådan... Så kommer de ud for en udfordring i, og ja, det måske primært at stoppe det kasterangreb Baltimore de har, eller det er primært der min bekymring den skulle være for Washington, fordi at de så ofte i den her sæson er blevet brændt og brændt og brændt og brændt og brændt, og de ligger nummer 31 i ligaen i passing yards tilladt. Men det var også en stor udfordring, de havde mod New York på det punkt, og den klarede de rigtig, rigtig flot. Vi var snakket lidt om det, inden vi gik på også, at Washington umiddelbart ser ud til at forbedre deres kasteforsvar en lille smule hen ad vejen. Altså, nu skal jeg ikke begynde at snakke D'Angelo Hall op til at være den nye Darrell Revis igen. For hvis der skal være noget positivt at sige om ham, så skulle det da være, at han har lavet 9 quarterback hurries i den her sæson. Så der er en effektiv blitzer. Så det er da fint nok. Smid ham væk fra receiverne og få ham til at lave noget andet i stedet for. Men nej, Redskins, de har ikke noget topforsvar, og de kan få et matchup-problem i det her. Baltimore kan godt være... Jeg kan godt lave nogle eksplosive spil en gang, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at Joe Flacco han har en meget, meget stærk arm. Og de har også et par receiver, der godt kan gribe de dybe bolde, hvis det er. Det kunne man godt være bekymret for. Men til gengæld, så synes jeg, at Redskins, de rider på en bølge lige nu. Der er endelig grund til optimisme hos et franchise, der generelt altid har en idé om, at de vinder Super Bowl hvert år. Den her optimisme på hjemmebane, ikke fordi at det generelt har været et stærkt argument, at de er på hjemmebane i den her sæson, fordi de er kun 3-3 på hjemmebane, men det er trods alt en rejse for Baltimore at komme der til. Det er en hjemmebane fordel der var meget, meget gang i tilskuerne mod New York. Jeg tror godt, at det kunne fortsætte mod Baltimore også, selvom det ikke lige er en divisionsrival. RG3 spiller fantastisk lige nu, og deres løbeforsvar er
virkelig, virkelig godt kørende. Dels fordi Alfred Morris ser rigtig fornuftig ud. Men også fordi, at Archie Free, han åbner for nogle muligheder. Forsvaret, de bliver nødt til at sprede sig lidt mere ud. Fordi at der er truslen for, at Robert Griffin, han løber ud på ydersiden, eller han kaster. Og det er, at han, at de på den ene side er en løbetrusle konstant, og på den anden side bliver nødt til, eller at forsvaret, de på den anden side bliver nødt til at stretch sig hele tiden. Det gør, at man meget, meget effektivt kan pounde bolden op igennem midten med Alfred Morris, eller at Archie Freeman kan få lov til at løbe. Og når man så samtidig tænker på de problemer Baltimore Ravens, de har haft mod løbet i enkelte kampe tidligere på den her sæson, så kunne det godt være et stort matchup-problem for dem. Så i sidste ende vælger jeg at gå med Washington. Ja, og hvis historikken ligesom skal holde stik her, så har vi jo efterhånden erfaret, at ren empirisk, at den, der er alene om et bud, får også ret i et bud. når vi tre kommer med vores bud her. Det er ved at være noget tid siden, at den, der har været alene om at spå noget, ikke har fået ret. Og i og med, Henrik nu har taget Ravens, og du har taget Redskins, og jeg står lige med dig, så burde det jo tale for, at jeg tager Redskins for at undgå, at du får den her. Men jeg hælder også selv mod Redskins, må jeg indrømme. Der er en markant forskel på Joe Flacco ude af hjemme. Man kan sige, de er 5-1 hjemme, Ravens, og 4-2 på udebane, så det er så, hvad det er, men... Ja, nu bliver jeg nødt til at tale over på, at du tager Baltimore. Nej, men det kan du godt glemme. Baltimore, de er rent statistisk, at de er jo 4-2 på udebane. Washington, de er kun 3-3 på udebane. Det betyder, at Baltimore, de er bedre udeholdet end Washington, de hjemmeholder. Derfor så må du tage Baltimore. Nej. Joe Flacco på udebane har ramt på 55,3% af sin kast. 4 touchdowns og 4 interceptions. På hjemmebane rammer han på 63,3% af sin kast med 11 touchdowns og 4 interceptions. Robert Griffin, han spiller nogenlunde lige godt ude af hjemme. Det her Redskins-mandskab, det er bare i form nu her. Det virker til at have ramt formen på det rigtige tidspunkt. Og Ravens har altså leveret nogle ikke specielt imponerende kampe her i de seneste uger. De slår et Steelers-mandskab uden Ben Roethlisberger. Jo, de har altid problemer mod Steelers, især når Ben Roethlisberger ikke er med. De har nu spillet, tror det, 6 gange mod Steelers uden Roethlisberger. Har vundet de 5 af dem, godt nok, men aldrig med mere end 6 point. De vandt trods alt, altså det var nogle meget, meget lidt imponerende sejre. 13-10 og ud over Steelers, 16-13 efter overtid mod Chargers. Efter den 4. down og 29 konvertering, vi snakkede om i sidste uge. Og så et nederlag her til Steelers på hjemmebane. Altså, det er altså ikke et velspillende hold, det her. Turtle Sox er blevet skadet. Muligvis ude til den her kamp. Ikke endegyldigt dømt ud endnu, men det er altså også et slag for dem. Og jeg synes, du gør det værre end som så. Mange af kampene har ikke været imponerende, men altså, vi snakker trods alt om et hold, der før den her for mange lidt skuffende nederlag til Steelers, der var de altså 8-1 i de sidste 9 kampe. Jo, og det skal man bestemt ikke tage noget fra. Altså, de har også den evne til at vinde de tætte kampe, eller havde i hvert fald indtil den her runde her. Og det er også en afgørende ting at kunne, men de er bare ikke velkørende i øjeblikket, og så også fordi, at jeg bare gerne vil have lidt spænding tilbage i kampen om AFC Nord, bare for at have lidt flere divisioner og sidde og følge med i her det sidste, så tager jeg Redskins, selvom det så betyder, at Ravens de vinder og dermed lægger afstand. Men det er jo samtidig sørger for, at der ikke er nogen spænding i vores indbyrdes her. Ej, no. Ja. New York Giants, søndagskampen på 3+, hjemme mod New Orleans Saints. Eli Manning mod Drew Brees. Et opgør mellem to quarterbacks, der er skuffet på det seneste. Det må man sige. Eli Manning havde en glimrende kamp mod Green Bay Packers, men
så noget ordinær ud her mod Redskins i mandags, og omvendt så har vi Drew Brees, der kommer fra sin karrieres vel nok dårligste kamp, en ren katastrofeoptræden. Jeg vil gerne lige svine ham for en ting, Eli Manning. Ja. De løsninger, han vælger på tredje down, okay, mange af dem var tredje down og lang. De er svære at konvertere, men det kan pisse mig af, at man gentager en gang på tredje down og lang, bliver ved med bare i sidste ende, efter man ikke lige har fundet noget, så dommer man den vej af, og så tager man et par yards. Jeg ved godt, at det også er en field position kamp, og at det er afgørende i en tæt kamp nogle gange, men for fanden da, prøv nu en gang imellem at gå efter lidt mere. Prøv en gang imellem at få alle dine receiver til at løbe en rute, der løber ud på den anden side af den første down med køren i stedet for. Det vil Andrew Luck gøre. Nå, det var en helt anden ting. Jeg er heller ikke Eli Manning fan. Jeg er fan af hans receiver. Ja, og jeg er fan af hans store ord. Og lidt af Manning, fordi han har slået Brady 2 gange i Super Bowl. Men det er så, hvad det er. Giants har 3 nederlag i træk til Saints. Alle 3 her siden Drew Brees kom til New Orleans, men Brees altså med 5 interceptions karriere dårligste. 5 interceptions torsdag mod Atlanta Falcons, en kamp der endegyldigt sendte dem ud af, i hvert fald ud af divisionskampen. Den er nu endegyldigt gået til Falcons, men med stor sandsynlighed også sat det endelige søm i kisten på Saints slutspilshåb. Fik afbrudt sin stime på, jeg tror det var 54 kampe i træk med et touchdown-kast. Og kaster 5 interceptions. Ja, kaster 5 interceptions. Og ligner bare ikke sig selv. Og ja, kaster 5 interceptions. Altså, ren katastrofe. Og så dårligt spiller han ikke 2 gange i træk. Det nice. Er argument igen. Det er han, altså, ligesom Steelers ikke laver 8 turnovers, 2 kampe i træk. Aldrig taber mere end 2 kampe i træk. Eller aldrig taber 2 kampe i træk. Sjældent. Men, jeg har svært ved at se Brees gå ud og levere en så dårlig præstation igen. Det betyder ikke, at han går ud og leverer en storsind præstation og ej, vi kan godt blive enige om vinder her, men altså, vi må så sige, at han har de 2 seneste kampe mod Giants, dem har Saints vundet med 48-27 og 49-24. Begge de kampe har så altså også været i New Orleans. Så nu er vi i New Jersey. Og Giants har, ja, de har mere brug for sejren. Om det er et argument for eller imod, det er ofte svært at gennemskue, men Giants skal kunne flytte bolden mod det her Saints forsvar. Saints har problemer med at stoppe løbet. Der har Giants i Amari Bradshaw og David Wilson et par spillere, der kan løbe bolden. Og Saints har svært ved at stoppe kastet, og vi ved, at Giants de har receiverne til det. Giants forsvar har sine mangler, det kan man ikke komme udenom. Og Brees bør også kunne flytte bolden, men jeg tror ikke, det er nok til at vinde. Så jeg tager Giants. Og det har Henrik også gjort, så ja, er det nu, du skal tage Saints for at overhale mig. Nej, for jeg tror desværre, altså, egentlig så burde jeg jo gøre det, fordi jeg tror på Giants, og jeg er ualmindelig dårlig til at gætte Giants' kampe. Virkelig, virkelig dårlig til at gætte, hvordan det går. Det kan godt være, at jeg nogle gange har for høje forventninger til dem, men det har jeg desværre også her. For jeg ser altså lidt større chance på, at de stopper Saints end omvendt. De er bedre hold, de spiller på hjemmebane. Det er okay, det går nok ikke den længste rejse, man skal på ned fra det sydlige op til det kolde New Jersey, men det er ikke desto mindre en fordel for Giants. Ja, og Saints er jo et dome team. Det er det. Og Giants, de har altså noget andre forhold i New Jersey på den her side af året. Så jeg tager Giants. Ja. Sunday Night Football, et NFC Nord opgør, en af de divisioner, der jo også fortsat er spænding i. Packers og Bears ligner de 2 hold, der skal afgøre det imellem sig. Begge hold er 8-4. De har et forestående møde i Chicago. Packers vandt jo det første møde, og med en sejr der, så vil de
ligge i rimelig god position til at, til at kunne tage divisionstitlen. Et nederlag vil til gengæld springe det helt åbent. Packers hjemme på Lambeau Field, Sunday Night Football mod Detroit Lions. Og det er jo et Lions-mandskab, der ja, bliver ved med at, at finde måder at, at tabe på, må, må man jo bare sige. Men man kan trods alt sige en ting nu, at det man havde problemer med tidligere på sæsonen med at få Calvin Johnson i endzone, det begynder at lykkes dem rimelig godt. De scorer ret mange point, og har faktisk scoret over minimum 20 point i hver af de seneste fire kampe, hvor de har tabt. De var meget, meget tætte på, og ja, de var tæt på at slå Packers i den første kamp, de to indbyrdes, der sad imod hinanden. Men altså, hvis vi skal starte med et af problemerne nu, så er det, at Broyles er blevet skadet, er ude for sæsonen. Titus Young er så meget i unåde, at han formentlig har spillet sit sidste snap for Lions. Det er der rigtig meget, der tyder på. Der er alle rapporter, de melder, at de ikke har i senden at tage ham til noget igen, på trods af, at de virkelig, virkelig godt kunne bruge Titus Young lige nu. Ja, det bliver i stedet for med, ja, det bliver nok Mike Thomas og Brian Rubisky som nummer 2 og 3 receiver. Måske Tony Scheffler, han blev rykket ud på som slot receiver i del af kampen mod Colts, inden han så pådrog sig, eller fik et hårdt slag i hovedet og midlertidigt røg på sidelinjen, men det viser sådan set bare mit receiver-problemerne ganske godt, fordi det er ikke ligefrem. Scheffler, han er en receiving tight end, men han er ikke verdens mest atletiske tight end. De har Pettigrew, de har Johnson, resten er nogen, som på alle andre hold vil være 4., 5., 6. options for deres quarterbacks. Ja, så Mike Thomas bliver traded til Lions for et mellemrundevalg, og det var kom fra Jacksonville Jaguars, hvor han var faldet ned til 4. valg bag Justin Blackmon, Cecil Shorts og Laurent Robinson. Hos Jaguars. Det er svært det her, og sæsonen er tabt for Lions. Altså, de har tabt 3 kampe i træk nu her. Med 4, tror jeg. Ja, men 3 kampe i træk i tætte opgør med 4 point til Packers på hjemmebane. Med 3 point efter overtid mod Texans på Thanksgiving. Og så smider de en 33-21 føring mod Colts her i weekenden. Foran 33-21 med 3 minutter igen, og taber 33-35. Den kamp skulle de have været i stand til at lukke. Altså, det var bare... Cole spillede så dårligt gennem 3,5 quarter der, at der ikke er nogen undskyldning for, at Lions ikke lukker den kamp. Og jeg sidder lidt tilbage med tanken her om nu, at... Jeg tror ikke, at Jim Schwartz, hans job er i fare her. Det tror jeg trods alt ikke, det er. Der har de alligevel været konkurrencedygtige nok i mange kampe i år. Men jeg har en formodning om, at de lidt ligesom vi så med Tennessee Titans i Chris Johnsons CJ2K år, hvor de bare blev ved med at fodre ham med bolden for at få ham over de 2.000 yards, så vil Lions gøre det samme med Calvin Johnson. Og i argumentet begge sider er, at ja, det samme todelt argument. Dels fordi, at der er en rekorderjagt. Dels fordi, at det giver holdet den bedste chance for at vinde. Altså, Calvin Johnson er den største playmaker på det her angreb. Calvin Johnson, han mangler 420 yards nu for at tangere Jerry Rice's rekord for flest receiving yards i en sæson. 1848 yards havde Jerry Rice i sin tid. I 1995 var det. Calvin Johnson er på 1428 yards nu her. Han har 129, 207, 143, 140 og 171 yards over de seneste 5 kampe. Han skal snit 105 yards per kamp i de sidste 4 uger for at slå Rice, eller for at tangere Rice's rekord. Altså i en sæson der er tabt, altså god efter rekorden. Og også fordi, at det er den måde, de kan vinde på. Altså, det er Calvin Johnson, der skal vinde kampe for dem. Det er det, og Packers, de har sådan set også altid problemer med at stoppe Calvin Johnson.
Ja, 5 catches på 143 yards og et touchdown i det seneste møde. Så det bliver et problem, og når vi snakker om Lions' problem, så skal vi nok også snakke om Packers' problemer. Jordy Nelson bliver skadet nu, er ude. Greg Jennings er lige kommet tilbage, spillede for så vidt en OK-kamp i sin første kamp tilbage mod Vikings af weekenden. Men han er stadig langt fra at være sig selv. Det her, det ligner, hvad mindre Randy Cobb får nogle store kampe til sidst, så ligner det umiddelbart den første sæson i, ja, jeg har ikke undersøgt for lang tid, men rigtig lang tid, at Packers de ikke får en receiver over 1000 yards. Man har været meget skadet på den position igennem hele sæsonen, og det er sgu lidt et problem. Finley har også skuffet i den her sæson. Så kasteangrebet er bare ikke, hvad det har været. Den offensive linje er også ramt af skader, spiller ikke særlig godt. Og running back-situationen, ja, det kan jo opsummeres meget godt ved at sige, at man har den dårligste running back-trio i ligaen. Det har Packers. Så det er, der er problemer på angrebet, som gudskelov holdes i gang, fordi at man har en Aaron Rodgers. Og så længe de har det, så skal det nok se fornuftigt nok ud. Forsvaret er stadigvæk ikke topklasse, som det var for et par år siden. Men det er afgjort bedre end sidste sæson. Casey Hayward er, ja, skal man tro, pro football for USA den bedste coverage corner i ligaen i den her sæson. Det ved jeg ikke, om han ligefrem er, men han spiller i hvert fald forrygende. Tremont Williams står så over, typisk over for den bedste receiver, vil komme til at dække Calvin Johnson meget. Ja, det er ikke sikkert, at det er et godt match. McMillian, Morgan Burnett, spiller fornuftigt. Secondaryen ser sådan set rigtig, rigtig fin ud. Og Clay Matthews har også haft en god sæson. Men der er altså skader igennem den her sæson, har gjort det svært for Packers at være konsekvent gode. Og selvom de er begyndt at vinde en del flere kampe, end de gjorde i starten af sæsonen, så viser sidste uges nederlag mod Giants også, at der er nogle svagheder på det her hold i øjeblikket. Og det er bestemt ikke umuligt for nogen at gå ind og vinde. Det bliver bare heller ikke Lions. Du skal tilbage til 2003 for at finde den sidste sæson, hvor en Green Bay Packers spiller ikke greb for 1000 yards. Okay. Det år havde Javon Walker og 716 som flest på holdet. De gik alligevel 10-6 i den sæson, leverede det en overtidssejr i slutspillet over Seattle Seahawks. En kamp, jeg stadig kan huske, for Al Harris' interception return for touchdown. Ja, det kan jeg også godt huske. Og tabte så ugen efter i overtid igen til Philadelphia Eagles, der... Hvorfor skal vi snakke om den kamp? Det behøver vi heller ikke gøre. Jeg synes, jeg har bragt den kamp på banen flere gange. 4th-26, just to clarify. Ja, det kunne jeg så ikke kunne stå den. Men ja, men ej, altså jeg er ganske enig her. Altså det er en... Der er problemer på Packers side i den her sæson. Det kan man ikke komme udenom. Det er et hold, der har haltet lidt til den her 8-4 record her. Der har været nogle enkelte gode kampe, ikke mindst kampen mod Texans jo. Men overordnet set har det været en noget skuffende sæson. Man kan så sige, at Jermichael Finley er begyndt at komme i gang nu her i seneste uge, og langt om længe begyndt at vise noget af det, man har gået og ventet på fra ham i 2-3 år efterhånden. Men der er stadig problemer på forsvaret, og det er et svært matchup mod Calvin Johnson. Men Calvin Johnson er også det eneste Lions, de har. Michael LeSure kommer ikke til at vinde den her kamp for Lions. Og forsvaret har stadig så store huller, at selv en ikke 100% velspillende Aaron Rodgers, han bør stadig kunne gøre nok mod det her forsvar til at finde en måde at vinde på. På hjemmebane, Packers mod et Lions-mandskab, de bare har haft overtaget mod i så lang tid. Altså, jeg har svært ved at se det her, det vender med Lions-sæsonen på så meget nedadgående, som den er i øjeblikket. Dominican Sue spiller stadig ganske glimrende. Nick Fairley spiller også godt, men
Og mod Packers offensiv linje kan der måske godt findes et sæk eller to den vej igennem, men jeg kan ikke se det være nok, så jeg går med både dig og Henrik her og tager Packers. Monday Night Football, der skal vi så til Boston til denne uges absolute brag. Det er en mulig kamp om AFC's første seedning. Houston Texans på 11-1, de kan ikke smide første seedningen i den her uge, men de kan begynde at gøre det lidt mere spændende, inden de har Colts i to af de sidste tre kampe. Når de besøger New England Patriots, der jo er 9-3 og har fundet formen, må man jo i allerhøjeste grad sige. Det er lidt igen her, det er sgu svært at se, som det er for tiden, hvem der skal stoppe Patriots. Altså de har ikke tabt siden besøget hos Seattle i week 6. Det vil sige, de har vundet 6 kampe på stribe nu her. De haltede til en sejr mod Jets. De havde lidt problemer i weekenden her mod Dolphins, Tom Brady's dårligste kamp i lang tid, i hvert fald i måske hans dårligste kamp hittil i sæsonen. Men det er stadig et hold, der i de fire kampe forinden har sat 45, 37, 59 og 49 point på tavlen. Et forsvar, der i tre af de kampe lavede henholdsvis 3, 4 og 5 turnovers, havde scoret 5 ikke offensive touchdowns i de to kampe inden kampen mod Dolphins. Men så er der så selvfølgelig også det i det her, at det er et Texans-mandskab, der generelt passer ret godt på bolden, de skal op mod. Matt Schaub havde en dårlig kamp mod Packers, hvor han jo så også kastede et par interceptions, men altså, det er ikke nødvendigvis her, at Patriots de kommer til at levere de her afgørende spil på turnovers. Altså, Texans er et ball control offense. De løber bolden effektivt, og så kaster de bolden effektivt ud fra de formationer her, og Matt Schaub har vist sig i stand til at vinde kampe for dem. Så man skal bestemt ikke udelukke Texans her. Patriots har også en svær kamp ugen efter for besøg af 49ers. Den kamp er måske ikke helt så afgørende som den her. Dels fordi, primært fordi, at det her det er et opgør inden for AFC mod en anden konkurrent i kampen om seedningerne. Opgøret mod 49ers er uden for konferencen. Patriots har vundet divisionen. Og tabe en kamp uden for konferencen er... Skal man tabe en kamp, så er det den slags kampe, man skal tabe. Fordi det har jo at gøre med tiebreakers, at der ser man altså på kampe inden for konferencen som en af de tidlige tiebreakers. Så den her kamp er den afgørende for Patriots, og jeg tror ikke, at de på nogen måde kommer til at kigge fremad mod den næste kamp, heller ikke som for den anden har spillet i de seneste uger i øvrigt. Texans har haft lidt problemer her frem mod den seneste kamp her. Nu leverede de en relativ enkel sejr her over Titans i weekenden på 24-10, men forsvaret var brændt lidt sammen i de to forgangne kampe. 68 point tilladt mod Jaguars og Lions. Scorede så til gengæld 43-34 point, og det skal man på ingen måde overse, når man diskuterer de kampe, at angrebet formoder altså at sætte point på tavlen. Og de har vist, at de kan vinde enhver slags kamp. Altså de kan vinde de her hårde defensive kampe, som de gjorde mod BS på Soldier Field 13-6. De kan vinde et shootout, som de gjorde mod Jaguars og Lions, som de også lidt gjorde mod Broncos, selvom det så mest var et sent Broncos comeback, der var ved at gøre den spændende. Og ja, det er i Boston. Patriots er altid ualmindeligt stærke her i anden halvdel af sæsonen. De har ikke tabt en kamp i anden halvsæson i tre sæsoner, så vidt jeg husker. Og Brady er... Ja, man kan nævne den igen. Altså, Brady er ikke typen, der spiller to dårlige kampe i træk. Og efter en mindre god kamp, det var ikke en dårlig kamp, det var en mindre god kamp fra ham, så tror jeg, han er opsat på at skabe ekstremt meget spænding om,
om divisionsstil, om AFC's første seedning kan det jo ende med at blive. Så jeg går med Patriots her. Ja. Yeah. Det gør, det gør Henrik jo også, kan jeg lige tilføje. Altså, hvis man skulle bruge nogle statistikker til at tale for en Texans-sejr, så skulle det være, at det er det på papiret ligner en meget, meget tæt kamp. Og i kampe, der er endt med 5 point eller færre, der er altså forskellen på sejr, nederlag og sejr. Der er Texans 2-0 i den her sæson, hvor alle tre Patriots nederlag, det har været i de tætte kampe. De er kun 1-3 i kampe, der er afgjort med 5 point eller mindre. Ja, deres tre nederlag har været på samlet 4 point. Ja, så det er... Men det er jo så netop det, hvis man så kigger på det på den anden side af salen, så det er, at vi overhovedet kan snakke om, at de kun har tabt med 4 point samlet set. Det er jo også det, der er med til, at de har ligaens stærkeste point differential. Patriots, de ser rigtig, rigtig stærke ud i øjeblikket. De har faktisk aldrig for alvor sejlet i den her sæson, selvom de starter med at komme på 1-2. Og på hjemmebane mod et Texans hold, der har vist lidt svagheder på det sidste. De har vundet alligevel, men de sidste tre kampe har altså været mod dårlige hold, mod Jaguars, mod Lions, mod Titans. Det er tre dårlige hold, og i to af kampene, der skulle der en overtime til, for at de vandt den. Det er ikke synderligt imponerende, hvad de har præsteret på det sidste. Så uden at forklare dem alt for meget, så er Patriots også lidt for klare favoritter i mine øjne til, at jeg vil tage Texans. Ja, så vi kan altså konstatere, at der også er sættes god i toppen af vores indbyrdes kamp i næste uge. Og spørgsmålet er dermed blot, om Henrik han skal hælde en ekstra kamp ind på os, eller om vi sender ham tilbage på 6 kampe bag os. Det finder vi ud af. Lad os gå til de to skarpe. Sidste uge, der var de to spørgsmål jo om Jimmy Graham eller Tony Gonzalez greb for 100 yards og 2 touchdowns. Det var der ingen af dem, der gjorde. Og det havde vi begge to ret i. Og SEC Championship Game, BCS Championship Semifinal, Alabama eller Georgia. Det blev Alabama lidt tættere, end mange nok havde forventet, men trods alt en Alabama-sejr, der betyder, at BCS Championship Game den 6. januar står mellem Alabama og Notre Dame. Og Alabama er, kan jeg afsløre, bookmakernes ret klare favoritter i den kamp. Den kamp kommer vi til, når vi nærmer os kampen. Lad os tage de to skarpe i den her uge. Vi snakkede jo om Russell Wilson tidligere. Han har jo den her rekordstime nu her på 4 kampe i stribe. 4 kampe på stribe med mindst 2 touchdownkast og ingen interceptions. Aldrig nogen rookie, der har gjort det før. Seahawks, de møder Arizona Cardinals på hjemmebane i den her uge. Divisionsopgør. Seahawks er 0-3 inden for divisionen, men det har alle tre kampe været på udebane. Nu er de på hjemmebane, hvor de jo er ubesejret i den her sæson. Udbygger han sin rekordstime til 5 kampe på stribe med mindst 2 touchdownkast og 0 interceptions. Nej. Altså, når man tager i betragtning, de har været inde, som du lige siger, det er rekordsættende sæson, han er i gang med. Det er altså meget ekstraordinært, at man gør det så ofte, og Cardinals, de har et godt forsvar. Så jeg tror på, at han kaster 2 touchdowns, men jeg tror ikke på, at han kaster 0 interceptions. Jeg har det præcis modsat. Jeg tror ikke, han kaster 2 touchdowns, men jeg tror godt, han kan holde sig fri interceptions. Men resultatet er det samme. Jeg siger også nej. På torsdag, den 6. december, der bliver årets Heisman Trophy uddelt til college footballs bedste spiller. Er det jo prisen for de seneste 2 år, er det Cam Newton og RG3, der har vundet den. Hvem vinder i år? Vi kan lige kort ridse op, hvem er de to primære kandidater? Skal vi ikke nævne alle tre, som rent faktisk er kaldt til som finalisterne? Okay. Kan du gøre det?
Johnny Football. Texas A&M quarterback Johnny Manziel. Manti Te'o, Notre Dame's linebacker. Og Colin Klein, Kansas State quarterback. Yes. Og bookmakernes klare favorit her er Johnny Football. Og jeg tror også, det ender med at blive ham. Det er jeg faktisk lidt overrasket over, at han ligefrem nævner, som man tager favorit af bookmakerne. For når man læser eksperter rundt omkring, altså, så er Johnny Football nok umiddelbart en lille favorit, men det er næsten lige før, at der snakkes mere om en til her 10 år. Og man kan jo sige, hvis det er, at der skal være en defensiv spiller, der vinder den her titel her, altså det skete sidst i 1997, du ved jo godt, hvem det var dengang. Charles Woodson fra The State of North, Green Bay Packers spiller han så i nu. Dejlige ambivalente følelser, er det ikke? Mm-hmm. Ja. Men altså siden da har der været 4 running backs, og resten har været quarterbacks. Og altså det her, at det er en defensiv spiller, der vinder, det er meget, meget sjældent. Og det vil være som, ja, i sagens klare natur, så var det første gang for en linebacker, at det sker, hvis det sker. Ja, og så at vi har haft nogle fremragende defensive præstationer her i de seneste år, ikke mindst Ndamukong Suh, der jo også blev kaldt til finaleceremonien, men heller ikke i sidste ende kom i nærheden af at vinde. Og allerede dengang var der også lidt den der frem om, jamen altså, hvis der skal være en defensiv spiller, der vinder, så er det måske i år, fordi altså, kommer der en bedre defensiv sæson end den Suh, han har leveret, så er det jo sæsonen fremragende af. Men omvendt kan man sige, altså Te'o er jo i den situation nu, at han er lederen på det første rangerede mandskab i college football Notre Dame. Og det er forsvaret, der har brugt dem til den første rangering, der nu også sikrer den plads i BCS Championship. Så det er jo et godt argument for ham. Og skal der være en defensiv spiller, der vinder, jamen så er det måske en situation som den her. Også fordi, at der ikke har været de her fuldstændig sindssyge quarterback-præstationer, der har været i nogle af de andre år. Altså en Robert Griffin sidste år, en Cam Newton også året forinden. Ej, det synes jeg så, at Johnny Football er. Men ikke, altså de andre, det var jo også altså, at føre dem til, ja, altså Cam Newton vandt jo BCS Championship, så langt kom Baylor ikke med Griffin, men altså der har ikke været sådan den her fuldstændig soleklare vinder her allerede kort 2 måneder før, så det, hvis vi for 2 måneder siden havde snakket om det, det gjorde vi jo kort faktisk, så var det jo Geno Smith, vi snakkede om, og han er jo ikke i nærheden af at blive overvejet nu her, selvom han faktisk ud af sæsonen fremragende af. Men jo, Johnny Manziel er klar favorit, men altså han er jo så altså også freshman, og yeah. Det er ikke at det skal tale imod ham, men det er ikke sket før at en freshman har vundet Heisman Trophy. Nej, jeg skulle lige til at sige det. Som jeg ser, er der umiddelbart 3 ting, der taler til mig indtil at sige. Den ene, det er, at han er i National Championship Game. Det er Johnny Manziel ikke. Og det er blandt andet fordi, at Johnny Manziel, ja, hans hold, Texas A&M, de tabte jo 2 kampe i den her sæson. De tabte den allerførste mod Florida 2017. Det kunne man stadigvæk godt have overkommet at komme i National Championship Game, hvis man så ellers havde vundet resten af sæsonens kampe. Men der røg man så lige ind i et nederlag til LSU, og problemet med det så er så også samtidig, at grunden til Texas A&M, de tabte den kamp, det var blandt andet, at på trods af Johnny Football egentlig spillede en på mange måder fornuftig kamp, synes jeg, så endte han jo altså af med, at han ikke kastede nogen touchdowns, han kastede 3 interceptions. Han gav bolden for meget op i den kamp. Og det kostede dyrt i en ellers meget, meget tæt kamp, og det kostede så også sejren i den kamp, og det er grunden til, at de ikke er i National Championship Game i dag, eller i hvert fald, at de ikke var i finalen mod Alabama om at spille
Så spørgsmålet det er jo nu, om det kan tælle for meget imod. Den anden, det vil så også være, at netop at han er freshman. Ikke fordi, at det taler så meget imod igen. Jo, det ville være første gang nogensinde, som du siger, at en freshman vinder. Ja, så der har jo kun været en sophomore, der har vundet tidligere. Det var Tim Tebow i 2007. Lige præcis. Det er nyt, og det hænger altså sammen med traditionerne. College football er rigtig meget traditionsbundet. Det er en af grundene til, at det kan være svært for en forsvarsspiller at vinde. Men det har nok mere at gøre med, at quarterbacks de generelt bare er mere højt profileret. Men en anden tradition, man har, det er altså, dels så er der rigtig mange collegehold, der starter deres seniors over en freshman, hvis de har to spillere, der er lige gode, mere eller mindre, fordi at så er man en spiller, der spiller sin sidste sæson der efter at have brugt 4 år på at være der. Og ligeledes, der er det svært for en freshman også at vinde Heisman, fordi at der vil være nogen, der siger, jamen han skal nok få sin chance for det senere. Tio, ham hylder vi for ikke bare hans fantastiske sæson i år, men for en fantastisk 4-årig college-karriere, som han nu har haft. Ja, og Tio er jo senior på vej i draften. Lige præcis. Skal du mærke, så han får ikke chancen igen. Lige præcis. Det er hans sidste chance, det er Manziels første chance. Manziel er i forvejen den første til at blive kåret til Offensive Player of the Year i SEC-konferencen som freshman. Så jeg ved ikke, om det måske kan betyde, at der er nogen, der trækker det lidt fra og siger, jamen, så får han ikke den her pris, så giver de ham måske i stedet for prisen for årets bedste quarterback i college football. Den er rimelig sikker på, at han vinder. Og så kan det være, at man nøjes med at holde det til det. Jeg ville dog selv, uden at tøve, stemme på Johnny Manziel. Og jo, hvis jeg skal give et bud på, hvem der vinder, så bliver det nok også snævret ham, men jeg tror virkelig, at stemmerne de bliver snævret. Jeg tror ikke på, at det er nogen stor favorit, han er. Altså nu, altså når jeg siger stor favorit, så skal jeg måske lige sige, altså vi snakker ikke godt 10,01, vi snakker godt 10,2 på Manziel. Bet365 har odds på, hvem der vinder, odds 1,2 på Manziel, odds 4 på Mantaitio, og odds 9 på Colin Klein. Men så lad mig sige det sådan, jeg kan se bet value i Mantaitio. Der er mere end 25% chance for, at han vinder den her. Og med det, så lad mig da bare få the heck of it. For at vi ikke skal være enige om alt i dag, så siger jeg, at det bliver Mantaitio, der vinder. Så er du enig i, at der er bet value igen? Jeg kan godt se værdien værd på 10, hvis man skal spille på noget, om det er 25, eller om det er 27, eller 30%, det har jeg måske nok lidt svært ved at sige, men altså, jeg vil under ingen omstændighed at spille 10,2 på Manziel i hvert fald, og Colin Klein har jeg svært ved at se, have over 10% chance for at vinde, og der skal mere til end da, for at få i, så jeg går med 10 her, og så, ja, det er jo på torsdag, vel at mærke, altså, at trofæet uddeles, og vi kommer jo i hvert fald til at snakke meget mere om Mantaitio her i de kommende måneder, når vi lader op til draften. Manziel kommer vi først til at snakke om i draftsammenhæng om nogle år, forhåbentlig, formentlig, men det tager vi til den tid. For nu, så lukker vi ned for den her gang, og håber, at vi høres ved på næste uge. Tak for den her gang. See ya.